De fedeste optræd, der er blevet gjort gennem tiderne i de store rockband og sådan ting. Jeg har jo været på uortodokse steder, og man må så sige, at fødselsdagen her, det blev også holdt. Altså det måske tælles på der, hvor Martin føler sig hjemme, kan man så sige. Martin, han bærer på en hemmelighed. Martin har været tynget af det i rigtig mange år. Martin og mig, vi har nogle ting til fælles. Og i disse tider her, hvor der sker så meget omkring i hele verden, så vil vi gerne dele det med jer. Det er sådan, at Martin, han altid har været musikalist. Okay. Ja. Men det er sådan, at Martin og mig, vi har delt en stor ting sammen, og det er musikken. Ikke, Martin? Jo, det er rigtigt. Og en af de ting, Martin altid har fået mig til at synge til vores familie, kom sammen og sådan ting, det er et rigtig godt gammelt nummer af Røde Mor. Nu skal vi tilbage, og det er faktisk en af Martins allerbedste yndlingsnummer. Han har fortalt mig, at han har det stadigvæk på kassettebånd. Det har så været et problem, når man nu her i bybranchen er gået til CD'er og så videre. Men jeg har lovet ham at få den på hans iTunes, sådan noget download. Men i aften så vil vi gerne spille det her nummer, og det er sådan, at jeg har fået teksten, og meget gerne synge med, specielt på omkvædet. Hvis I er friske. Og så at det... Nej, jeg skal ikke synge. Nej, okay. Det er der stået for. Vi har lavet en lille smule op på selve omkvædet, det hedder Martin er på rekreation. Det er et nyt nummer, som bliver lanceret på Danstoppen her inden længe. Hvor er der så meget? Nej, hvor er den solnedgang fantastisk. Selve solen den er som døbet i neon, og styrende som støbt i plastik. Jeg står her og døber syrebassen i vandet som tykt og bobler. Vinden er døvende tung af gas, og det så det syder og bobler. Se solen synker, søsker mod, stille ned på vand. Ned på flybåden og supertankerne, oliekernen i sandet. Jeg er på rekreation, og jeg vil ikke byde for en million. Det er så skønt at være på land, det er så dejligt at være ved vand. Nede på kajen står gutter med deres fisker. En har fanget en transistorradio, en anden har sgu fanget en måge. Og de er alle sammen hængerøv med deres tinnitus. Og de har sorte rande under øjnene, de får man er at drikke. Hvis de snuser sig selv, det er også meget kønt. Jeg ser ud som jeg var døbet i frityre. Jeg er skidelig glad med det, så længe jeg er stiv af syre. Jeg er på rekreation, og jeg vil ikke byde for en million. Det er så skønt at være på vand, det er så dejligt at være ved vand. Det er så smukt med lidt bundekultur, I ved det der med dansk tradition, det er godt. Pølsemanden, han har coronabrukser på, og der er sauerkraut i hans hotdog. Om aftenen er der topløs gå, og live show nede på grunden. Bagefter kan jeg selv få lov med at nøjes nu med at smide skoene på diskoteket, er der jazzmusik. Ham der, Dennis Pras. Så får den der ud af i rytmik, snudtræskår med græs i. Jeg er på rekreation. Jeg vil ikke det for dig. Der er det så skønt at være på land. Der er det så dejligt at være ved vand. Her er noget andet end livet i en by. Tænk, byen gjorde mig rigtig syg. Jeg gik til min doktor. Min doktor han sagde at tage på landet nogle dage. Nu jeg skal hjem til byen, hjem til støjen, hjem til forurening, og nerverne ikke kan klare mig. Så skal jeg heldigvis på landet og feriere, for jeg skal på